Drenge, hvor har I været? Vi var bare ude efter varer. Og ikke andet. Det må du virkelig undskylde, Splinter, men drengene ville have pizza, og jeg prøvede at tale dem fra det. Leo! Det er til rotterne, mand. Hey, sådan bruger man ikke det ord. Hey, undskyld, far. Can I check it? Hvad så, bænkevarmer? Skal vi tage en svinger?